Ja, hej 4C. Jeg har jo lige lovet, at jeg vil gennemgå den her opgave for evalueringen af med et legeme på et skråplan. Og til det der kunne jeg jo så bruge det her kastværktøj til at også tegne min illustration i, hvis jeg har brug for det. Øhm, for at få det her til at lykkes, så bliver man nødt til at tegne nogle kræfter på den her. Og massen den er 100 på kassen, og tyngdekraften angriber herinde i center af kassen. Så den kunne man tegne sådan der for eksempel. Så ved man også, at det er en resultant af to komposanter. Det her, når at den ikke står vinkelret på. Og så det vil sige, at den har en y-komponsant der, og den har en x-komponsant der. Så er det sådan, at man skal kunne genfinde den vinkel, man har hernede. Den skal man kunne genfinde her. Og nu er det her så ikke helt præcist tegnet, så hvis jeg gør det, så får jeg noget, der ligner, men ikke helt præcist. Så man har altså en kraft, en y-komponsant der er tyngdekraften, og man har en x her. Og den kigger vi på lidt senere. Så havde den også en kraft, der stod på her i en vinkel af 40 grader. Sådan der. Og den vil så også få en y-komponsant og en x-komponsant. Så lad os lige kigge lidt på det. Så bliver vi bedt om at finde friktionskraften, som virker imellem det her underlag på skråplanen og kassen. Og det der får vi faktisk friktionskoefficienten, så det eneste vi mangler, det er så normalkraften. Okay, så er jeg lige gået over i det andet dokument, hvor jeg vil skrive mine beregninger. Og det første jeg vil finde, det er normalkraften. Og normalkraften, det er så den reaktion, der kommer fra planen af i forhold til y-komponsanterne fra henholdsvis den kraft, og så den kraft tyngde. Kraften ude og den første vi kan finde, det er for F, og der skal vi have projekteret, fundet den y-komponsant, der ligger heroppe. Og den er så lige med de 50 newton. 50 newton gange med sinus til vinklen. Sinus til 40,0. Så det giver dens y-komponsant på 32,13 newton. Så skal vi have, hvis vi lige går tilbage til dokument 2 her, så skal vi have fundet den vektor, vi har ned her. Og der var det, jeg sagde, at de 24 grader, som vi havde herover i vinkel, dem har vi også imellem resultanten, som er tyngdekraften, vi har nede her, og den y-komponsant her. Så den bliver så m gange g, og det vil så sige 100 ganget med 9,82 ganget med cosinus til de 30. Sådan der. Så skal vi lægge de to sammen, som jeg sagde, for at finde den totale normalkraft.
Så skrev jeg herover, der skrev jeg, at FF, altså friktionskraften, den er lige med normalkraften gange med friktionskoefficienten. Friktionskoefficienten, den er givet i opgaven. Den står der, 0,7. Godt. Men så er det alligevel anden vejen, så kan jeg gange den her normalkraft med de 0,7. Og så får jeg min friktionskraft på 617,8 Newton. Den friktionskraft, det er jo vigtigt at vide, at det er jo faktisk en x kraft, vi har der. Hvis vi laver vores koordinatsystem heroppe ved kassen, altså hvor man så sagde, at x-aksen ligger heroppe, så virker, hvis jeg lige skal tegne den vektor, så ligger den vektor og virker hernede. Nu det var ikke lige det, jeg ville. Den ligger og virker her. Fordi vi vil gerne trække kassen opad, og så vil den jo lave en modsatrettet kraft hernede, som er friktionskraften. Så det skal vi tænke på, når vi skal til at summere i x-retningen. Og det gør vi så lige om lidt. Så det vi gør efterfølgende nu, det er, at nu er vi interesseret i at summere i x-retningen, så vi kan finde, hvad den her trækkraft skal være for at opretholde en konstant hastighed. Og det man skal huske, at når man har konstant hastighed, det er, at så bliver summen af kræfter lige med 0. Så summen af kræfter i x-retningen skal være lige med 0 nu. Så det kan vi så lige prøve nu. Så lad os lige prøve at finde ud af, hvad kræfter vi har i x-retningen. Der har vi så en komponent fra tyngdekraften, som var den der, og den er lige med m gange g gange sinus til vinklen. Og det kan vi så lige skrive. Den bliver så 100 gange 9,82 gange med sinus til de 30 grader. Så havde vi, hvor meget den bidrager med i x-retningen. Og det man skal huske der, det er, at hvis vi kigger herover, det er, at den vil jo så pege den vej, ligesom friktionskraften peger den vej. Så hvis vi summerer de to, den der plus den der, så får vi den totale kraft, der skal overvindes for at trække kassen op med konstant hastighed, eller holde den i hvile. Så er der bare lige en anden ting, man skal tage hensyn til, og det er, at man har jo den kraft, der ligger heroppe på de 50 newton, ja, den har også en x-komponent, og den hjælper os så. Det svarer lidt til, at der er en mand, der står og trykker oven på kassen og prøver på at skubbe den opad, og man selv står heroppe og hiver i en snor. Så den kraft, vi har her, det bliver så de 50 newton ganget med cosinus til 40 grader. Så den har et bidrag på 38 newton. Dem skal vi jo så trække fra den totale summen af de to, vi havde i modsatgående x-retning. Sådan der, minus den der. Og
så har man sådan set sin kraft i sin snorkraft, man skal bruge til at trække, eller det behøver ikke være en snorkraft, det kan også bare være en, der står og skubber hernede. Men nu de 1070,5, det er så det antal newton, vi skal bruge for at trække den her op med konstant hastighed, eller holde den. For så, når den står stille, så er summen af kræfter også lige med 0. Og så kan vi jo så prøve at gå ned og se. Her, det kan I så ikke, fordi nu er jeg inde i spørgsmålsbanken. Det er kun sådan noget, vores undervisere, vi kan. Men der kan man så se her, at det rigtige svar, det er 1071 newton. Og det er så fordi, at man runder op. Eller den bliver rundet op til de 5 der, så runder man den op til 71. Så det var sådan set bare det, der var i den opgave. Så det håber jeg, det hjalp lidt.